Klitoris, er det noget, du har haft svært ved at finde? Det har forskerne tilsyneladende haft. Måske ikke så meget længere. Det er nemlig ikke kun under dynen, at denne her er blevet overset. Det har nemlig taget forskerne helt enormt lang tid at interessere sig for klitoris. Faktisk så nåede vi at opfinde internettet og sende det første menneske til månen, før at nerverne i det her organ blev kortlagt. Det kan virke lidt besynderligt, at det har taget så lang tid at interessere sig for klitoris, når den altså sidder lige her. Ifølge Helen O'Connell skyldes det, at forskerne helt har ignoreret klitoris. Selvom forskerne altså længe har vist rimelig meget interesse i penis, så er det først her i 2026, at nerveenderne i klitoris endelig er blevet kortlagt. Der er simpelthen gjort helt nye fund om nerveenderne i klitoris. Det er blandt andet blevet kortlagt, hvordan nogle af nerveenderne i klitoris når helt ud i venusbjerget og andre helt ud i kønslæberne. Og der er også fundet ret vild information om den store dorsale nerve, som er den, der går ud i klitoris hovedet. Den bliver nemlig større, jo længere ud vi kommer i klitoris. Tidligere forskning har vist, at den faktisk blev mindre. Det kan faktisk betyde, at lærebøgerne de skal skrives helt om. Det kan også betyde, at klitoris endelig får den opmærksomhed, som den har fortjent, både i forskning og under dynen.